Endelig tørvejr. Nu skal vi ud og høste noget raps. Kom med. Jeg har været rigtig meget spændt på den her mark, fordi at i weekenden, der var det jo et rigtig uvejr. Der kom 40 mm regn, og det blæste jo en halv pelikan. Vindstødene var jo op mod stormstyrke. Og som man kan se på marken, jamen altså, så er den både gået i leje, og den har fået et hvidt skær ud over det hele, så ja, lad os se, hvor galt det er gået. Ja, man kan jo se, der er jo bare strødt med skulpe her ud under rapsen, og alle de små fine frø her, de skulle være op i min tank, så jamen altså, der er virkelig et betydeligt drøssespil her. Virkelig et betydeligt drøssespil. Altså, jeg tror aldrig, jeg har set noget drøssespil i det her niveau. Og det er endda vel at mærke med nogle rapssorter her, som skulle være resistent mod at springe op. Nu kan vi bare tage en tilfældig rapsplante her, og så kan vi tælle. Der er en, der er væk her, og en, der er væk her. Her. Ja, det er måske op mod en tredjedel af udbyttet, der ligger nede på jorden. Altså, det er vildt. Det er vildt. Nu må vi se, når vi har høstet det færdigt, og hvad det er for et udbytte, vi får. Hvis det er nogen, der har et bud på, hvor meget vi har høstet, så prøv at skrive i kommentarfeltet. Jeg aner ikke, hvad vi kommer til at høste her, men det bliver i hvert fald ikke det som sidste år. Katastrofe. Ja, vejrguderne har jo ikke været med os på nogen måder. Først var det vådt, så blev det tørt, og nu er det blevet rigtig vådt, mens vi skal høste. Og den store majtaske var jo i gang i weekenden og tog en tredjedel af mit udbytte her, så det er jo kolort. At vi har haft en der, måske vi kunne have høstet i den her mark, men altså, der valgte vi at taste noget vorbyg, fordi at hvis man ser på planterne, jamen altså, langt de fleste af dem, de er jo fuldstændig grønne endnu. Og der er stadigvæk saftstrøm op til de nederste, så den er i princippet kun lige moden. Og jeg vil jo godt have det hele med, men altså, den skulle være høstet i fredags. Jeg tænker, det her, det er bare bad luck. Det her, det er bare bad luck, altså. Hvad kunne vi have gjort? Altså, for at have undgået det her dryssespil her, så skulle vi have kørt i fredags. Altså, planterne, de ser jo som sådan sunde og fine og raske ud, altså. De er jo, der er ikke noget svamp at se i dem, altså. Det er nogle dejlige planter. Men altså, de kunne ikke tåle en storm. Det kunne de ikke. Jeg ved ikke rigtig lige, hvorfor en grimasse jeg skal sætte lige her nu. Det er tørt, at vi kan køre. Det er godt. Men det er simpelthen bare så surt at se, at så mange frø ligger nede på jorden. Men altså, det er jo en del af gamet. Altså, ham vi spiller med, altså, han vil en gang imellem det lidt anderledes, end jeg gerne vil. Ja. Der er kæft, mand. Nå, det er i hvert fald rigtig rart at endelig at sidde i majtaskeren oven
alt det her elendige vejr. Ja, men altså, og det er rigtig, rigtig godt, at udbyttemåleren ikke er kalibreret, fordi at, det er i hvert fald ikke rart at se på det der. Man får virkelig syn for sagen, når man sidder oppe i majetasker, for hvor meget drysspil der har været, og hvor meget et uvejr det egentlig kan gøre ved en moden afgrøde. Og ja, det gode spørgsmål, det er, hvordan man garderer sig godt imod uheld, altså, og uvejr. Det er godt nok svært. Jeg høstede vårbyg en dag, hvor jeg måske også kunne have høstet raps. Men det var noget fremavlsvårbyg, og det vil vi rigtig gerne have ind, for ikke at risikere, at det spirede i aksene. Men det ligger i hvert fald hjemme i siloen nu, og det er, ja, det er høstet godt, det er det i hvert fald ikke nogen, der kan tage fra en. Min strategi omkring rapsdyrkning, det er, at når jeg etablerer min rapsmark, så skal jorden være så sort som muligt, fordi at raps helst ikke vil have konkurrence. Det betyder også, at jeg typisk kører klomasol på rapsen lige efter vi har sået det, for at dæmme op for især enårig rapgræs og andre ting, der kan spire frem. Og så selvfølgelig så skal der noget sneglegift ud. Men her i de senere år, der har vi faktisk kun lagt sneglegift ud i yderomgangene, fordi at problemet ikke har været så stort igen. Endelig så er det jo vigtigt at forsøge at holde plantetallet nede, for at få nogle store og stærke rapsplanter, men altså det er ikke altid lige det allernemmeste. Vi følger en nogenlunde den samme strategi for vores rapsdyrkning, og selvom vi ikke kommer til at avle så meget i år, jamen, så tror jeg ikke, at det ændrer ret meget på den måde, som vi gør det på i raps. Ja, kraftig regn og blæst, det er bare en dum kombination sammen med en moden afgrøde. Så det er sådan set bare det, som vi må erkende. Så kan jeg se, at familien er kommet, og jeg tror, der er en kop kaffe klar til os. Så vi må hellere lige gå over og se, hvad der er i bagsmækken. Så er rapsen høstet. Det er rigtig interessant nu, det er at se ned i stuben og se, hvor meget det rent faktisk er spildt. Stormen Hans tog en del af udbyttet her hos os, men altså, det er jo vilkårene. Ja, vi har endnu ikke gjort avlen fuldstændig op, men det bliver spændende at se, når olieindholdet også er med. Det var alt for den her omgang, og jeg glæder mig til at vise mere. Og næste gang, der skal vi have gjort op, hvordan det var gået med den samlede høst. Vi ses.